Du ligger klar. Er klar til at smage Mr. Beast Chokolade Vision 2. Feasterbo! Husk at lige give en like, hvis du har smagt en af dem her. Ja? Feasterbo er kommet til Danmark! Og Julie, han skal selvfølgelig prøve at smage Mr. Beast Chokolade nummer 2. Fordi den første, der var jo ikke så mange af dem, der var så gode. Men dem her, de skulle være endnu bedre! Så nu skal vi bare i gang. Alle fire! Altså ikke på en gang. Men tæt på! Juleskæg! Væk! Endnu bedre! Det skal vi i hvert fald få afgjort nu. Vi starter med mælkechokolade. De er stadig på 60 gram. Og jeg synes, indpakningen den er blevet sådan lidt... Altså, jo. De ligner lidt hinanden. Man kan hurtigt tage fejl, synes jeg. De andre, de var jo forskellige farver. Og man kunne se, hvad der var på og i. Med øjnene her, der kan man bare se, at Mr. Beast, Mr. Bo, 60 gram, 25 kroner. Kan det noget? Ja, altså, den ligner jo sådan set den anden. Den havde også sådan tre felter og et stort felter og tre felter. Så støbeformen er nok det samme. Den har godt knæk. Hvordan smager den? Det må jeg sige, Mr. Beast. Du har oppet dig. Den smager jo faktisk bare godt. Den smager fantastisk. Dejlig, velsmagende, sød balance. Det kan jeg faktisk godt lide. Den ryger over i. Kan godt lide bunken. Hov, jeg synes, vi skal give nissehure igen den her gang. Så max 5 nissehure. Vi giver den her 4 nissehure. 4 nissehure. Så er det med peanut butter. Det er stadigvæk mælkechokolade med peanut butter. Så sidste gang, så jeg kan ikke, hvis jeg tager almindelige peanut butter, så kan jeg ikke lide peanut butter. Men sidste gang kan jeg godt huske, at den her, det var faktisk en af de bedste. Altså den med peanut butter. Så kan det godt være, at det er godt. Eller så er det rigtig skidt. Den er allerede knækket. Her kan man se peanut butteren. Vi prøver. Oh nej. Mr. Beast. Altså sidste gang, der var ellevild med den med peanut butter. Men nu, efter det som ren peanut butter, der ligger indeni, det bliver stor nej tak. Den ryger over. Jeg kan slet ikke lide. Ja, du skal være heldig, Mr. Beast. Den får én nissehue. Bum. Feastebo med mørk chokolade. I ved jo alle sammen, jeg elsker mørk chokolade, så lad os se, om den... Jeg kan huske, sidste gang, da jeg fik mørk chokolade, den havde sådan en virkelig mærkelig smag. Men lad os se, om de har oppet sig i en nummer 2 udgave. Ja. Altså, den er... Jeg vil sige, mørk chokolade. Okay, den er mørk. Jeg kan godt smage, at vi er mørk, men den er slet ikke. Den har sådan en mærkelig sjov. Det er svært at forklare, men den har ligesom om, den er for bitter. Og den er jo ikke så høj i procent i chokolade. Fordi det står der faktisk ikke engang, hvor mange procent mørk chokolade. Nej, det står bare, det er dark chocolate. Jeg er ked af at sige det, Mr. Beast, men den ryger over i den dårlige bunke. Men jeg kan nøjes med at give den 2 nissehuer. Har der da lidt at trøste på. Milk Crush! Det er den der med de der påfris i. Nu kan vi se, den er helt ro på bagsiden her. Også et godt knæk. Men er den så god? Mr. Beast, det her. Det er guf. Det er ligesom mælkechokoladen. Og så er der bare de der knasende ting i. Det her, det er en femmer. Ud af 5. Tak, Mr. Beast. For chokolade. For selv betalt. Oh ja. Velbekomme. Nå, skriv lige en kommentar dernede, hvis du har smagt den. Ja. Nå, tak fordi I så med. Vi ses. Hej. Mere chokolade til mig. En til mig. Åh, du er også der. Vær god.